Okay, jeg skal lige lære ikke at grine. Du har sådan et cover på. Ej, du er fucking god. Forkert lampe. Ej. Stop. Det er faktisk lige meget, om vi varmer her, fordi det ligger der musik under. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal gøre. Du kigger på mig. Bare bliv ved. Hvad mener du? Okay, 2 sekunder. Hey! Okay, så man når bare lige se at trykke. Må du godt se? Du så stadig til. Ej, vi skal have sådan noget. Ja, jeg ved. Er du lige her? Ja, vi skal så have en lydfald. Læg dig! Jeg kan også se, det så endeligt. Nej. Hvor meget kan man se af mig? Jeg fik et chok. Jeg fik et chok. Skal vi bare også sige, jeg fik et chok? Nej, men altså bare lidt. Fuck, det gør bare. Nej. Freja. Du ødelægger det. Føler den der. Jeg har så. Jakob, for helvede. Ej, men. Hvad nu? Ej, jeg kan ikke sige det. Fuck, man. Jeg går om 2 minutter. Så er du virkelig godt det. Jeg kan ikke stoppe lige. Jeg går om 2 minutter. Så er du godt givet virkelig. Sådan! Gå nu. Fik et chok. Ja, gå lige om lidt. Ej, det var kigge for hurtigt. Jeg ser alt for hurtigt der. Action. 1, 2, 3. Action! Klappe. Nej, jeg gør sådan her. Ja. Action! Hvorfor vil jeg gerne lægge sådan Action. Vi ses. Kom nu! Nej, det kan jeg ikke finde ud af. Det forstår jeg ikke. Nej, det giver ikke mening. So close. Filmer I derfra? Lad lige gå. Hvad er det her? Det er krydsning. Til blæer? Ej, hvor er du hyggelig, at du lige fange der. Nu skal jeg have det fint. Det ville ikke være sjovt, hvis bare kunne høre den der lyd der.